Ja, gik starten til eftermiddagens fjerde løb. God start ude i banen, ser vi fra Sten Juhl og 7 Jigger. 7 Jigger åbner godt ude fra 7 under på vej ned mod spids midt mellem heste. Også 3 Joy Me. 3 Joy Me går med mellem heste, men svar op for 7 Jigger. Det lader sig ikke gøre. 7 Jigger ned foran feltet, ned til spids for Sten Juhl. Her på anden pladsen sidder altså Bo Vestergaard med 3 Joy Me. Tredje vinderbanen. It's got to be perfect for Henrik Lønborg frem som første hest i anden spor. 2 Jomo Cash ned i banen på udvendigt fandt Christian Lindhardt med 4 Jakob Blåbjerg. Inden vinderbanen sidder så derefter Kenneth Andersen med sin 5 James on Flame. Men frem i føringen på vej op mod de første 500 meter. Åh, der kiksede vi på stopbuddet der for Sten Juhl med de første 500 meter med Jigger. Men det er altså Jigger i føringen for Sten Juhl inden vinderbanen i ryg på denne side. 3 Joy Me. Første hest i anden spor. 2 Jomo Quest. Tredje vinderbanen. It's got to be perfect. Anden på udvendigt sidder så Christian Lindhardt med 4 Jakob Blåbjerg. Ryg på denne side. Bjørn Jørgensen med 8 Chak og slutter feltet. Gør 9 JR. Men Sten Juhl har fået løbet fuldstændig under kontrol frem i føring med 7 Jigger. 7 Jigger kommer op mod publikum og skal forsøge at tage sin 6. sejr i lige så mange forsøg her, hvor kilometeren den bliver rundet i 16-fart. 16-fart den første kilometer for 7 Jigger. I ryg på den førende fortsat 3 Joy Me. Udvendigt som første hest i anden spor 2 Jomo Cash, som nu bliver afløst derfra af 8 Chak, som Bjørn Jørgensen sender frem. Udvendigt på den førende er, hvor de er på vej ud på den sidste omgang. Fortsat i føring 7 Jigger nu udvendigt 8 Chak indvinderbanen 3 Joy Me anden på udvendigt nu til 2 Jomo Cash tredje par indvendigt It's Got To Be Perfect tredje par udvendigt 4 Jakob Blåbjerg så sidder vinderbanen Kenneth Andersen med 5 James on Flame der bagved 9 JR problemer i bagfeltet har der måske været for 6 Julius H som har måttet slippe med nogle længder så var der galop over på bagerste langside for var det hesten som sad i udvendig position 8 Chak som forsvandt så er det i stedet for Jan Dalgaard som sender 2 Jomo Cash og gør det helt frem mod Sten Juhl og 7 Jigger. 7 Jigger tager imod med varme servietter her på vej mod sidste sving. Får 2 Jomo Cash. Inden vinderbanen sidder fortsat 3 Joy Me. Vinderbanen også fortsat godt med It's Got To Be Perfect. Anden på udvendigt fortsat Jakob Blåbjerg derefter 5 James on Flame. Søren Johansson forsøger at gå med ud i tredje par udvendigt nu med sin 9 JR. Men her midt i opløbssvinget sidder han fortsat lidt tilbage ind i julemanden med 7 Jigger. 7 Jigger kigger ud og så gør sig klar til at tage imod Jomo Cash. Hvad gemmer der sig ind i ryg på førende på med 3 Joy Me? Så kommer Christian Lindhardt ud til angreb med sin Jakob Blåbjerg. 3 Jakob Blåbjerg kommer længst ud i banen der. Sten Juhl sidder fortsat frem i føring og forsøger at kontrollere med 7 Jigger. 7 Jigger fortsætter her midt på opløbet ind i rygsider også bekræfter bare 3 Joy Me. 3 Joy Me. Sidder i ryg her, for vil aldrig pladsen før det er for sent. For Sten Juhl, han er over alle bjerge, er det med 7 Jigger. Spids og slut for 7 Jigger på anden pladsen. 3 Joy Me. Tredje plads til en tabert gående.